Vi skal tale om reaktionshastighed. Det vi ser på, det vi taler om, når det handler om reaktionshastighed, det er, at vi har en kemisk reaktion, og så vil vi gerne sige, hvor hurtigt bliver produktet dannet. Hvor mange mol bliver der dannet per sekund. Og der er tre ting, der er afgørende for reaktionshastigheden. Den første, det er temperaturen. Og der er pointen, at for at to molekyler kan reagere med hinanden, så skal de have en vis hastighed. Og molekyler er jo negative på overfladen på grund af de elektronskyer, som de omgiver sig med. Så hvis to molekyler nærmer sig hinanden, så vil de faktisk frastøde. Fordi det, der først møder hinanden, det er elektronskyerne, og de er negative. For at overvinde den frastødning, der kræver det, at molekylerne har en vis hastighed. Prøv at se her. Hvis vi ser på molekylerne i en gas eller en væske, og koncentrerer os om deres hastighed, så kan vi lave sådan et koordinatsystem her, hvor vi har hastighed herud af x-aksen, hastighed, og op af y-aksen, der har vi antallet af molekyler. Antal molekyler. Hvis vi så kigger for eksempel ved 40 grader, Celsius, bare for at sige noget, så vil der være en eller anden fordeling af molekyler ved de forskellige hastigheder. Det er ikke alle molekyler, der bevæger sig lige hurtigt. Nogle få vil være så langsomme her, så vil der være flere med den her hastighed, og der vil være nogle få, der er meget hurtige. Sådan der. De langsomste molekyler, de har altså den her hastighed. De hurtigste molekyler, de har den her hastighed. Og den her hastighed, det er sådan den mest almindelige. Dem er der virkelig mange af. Så lad os se, hvad der sker, hvis vi for eksempel sætter temperaturen op til 60 grader. °C. Det er klart, når vi øger temperaturen, så må molekylerne bevæge sig hurtigere. Så kurven her, den skal altså flyttes mod højre hurtigere. Den vil også blive lidt fladere og bredere. Så godt nok flytter den mod højre, men den gør også sådan her for eksempel. Det kan godt være, at jeg fik overdrevet lidt der, men du forstår, hvad jeg mener. Hvis vi så kigger på en eller anden kemisk reaktion, det kunne være sådan en meget generel kemisk reaktion, hvor vi siger A reagerer med B. Det var reaktanterne, dem der reagerer med hinanden, og de danner C plus D. Det var produkterne, det der bliver dannet. For at A og B kan reagere med hinanden, der skal de have en vis hastighed. De er nødt til at bombe ind i hinanden med en vis minimumshastighed for at overvinde denne her frastødning, der er mellem molekyler på grund af elektronskyerne. Så der skal en minimumhastighed til, for at denne her reaktion den kan ske. Den hastighed den vil være forskellig fra reaktion til reaktion, men vi kan for eksempel sige, at det er den hastighed her. Det er den mindste hastighed, hvor reaktionen kan lade sig gøre. De molekyler, der er langsommere, de har ikke nogen mulighed for at reagere. Så lad os se, hvad der sker ved de to temperaturer. Ved 40 grader, der vil det kun være denne her del af molekylerne, der har mulighed for at reagere. De andre de er for langsomme.
Så der vil være så mange molekyler, der kan reagere, og der vil være så mange her, der ikke er hurtige nok. Når vi så hæver temperaturen til 60 grader, så lad os se, hvad der så sker. Så vil der jo være alle de her molekyler, der har mulighed for at reagere. Der er simpelthen flere molekyler, der er over minimumshastigheden, og derfor har en mulighed for at reagere. Det er derfor, reaktioner går hurtigere, jo højere temperaturen er. Og som tommelfingerregel, der siger vi altså, at hvis det bliver 10 grader varmere, så får vi en fordobling af hastigheden. Det vil sige, fra 40 til 50 grader, det vil være en fordobling. Fra 50 til 60 grader, det vil være yderligere en fordobling, altså en firdobling alt i alt. Det skulle betyde, at det røde areal her, det skulle være 4 gange så stort som det blå. Jeg har overdrevet det lidt på tegningen, men I forstår pointen. Det er det, der er grunden til, at reaktioner går hurtigere, jo højere temperaturen er. Det var temperaturen, vi så på der, og pointen var altså, jo højere temperatur, jo hurtigere bevæger molekylerne sig, og derved jo hurtigere sker reaktionen, fordi molekylerne skal op på en vis hastighed, før reaktionen den kan forløbe. Det andet, der er relevant, det er koncentrationen af de stoffer, der skal reagere med hinanden. Prøv at se her. Vi skal prøve at se på, hvad koncentrationer betyder for reaktionshastighed. Og vi forestiller os, at vi kigger på en reaktion, som hedder blå plus gul giver grøn. Og det hvide papir, det er vores reaktionskolbe. Og det er klart, at vi er nødt til at have nogle molekyler. Vi laver lige nogle af de blå her. Sådan der. Og der skal være nogle af de gule. Sådan der. De molekyler, de bevæger sig på må og få inde i kolben. Og det er klart, at de skal ramme ind i hinanden, for at reaktionen den kan foregå. Sandsynligheden for, at de gør det, den er større, jo flere der er af dem. Hvis vi laver endnu flere af de gule, så er der større sandsynlighed for, at der er nogen, der banker ind i hinanden. Det er simpelthen det, det handler om. Tilsvarende, hvis vi laver flere af de blå, så stiger sandsynligheden endnu mere. Så grunden til, at reaktionshastigheden den stiger med koncentrationen af reaktanterne, altså af de stoffer, der skal reagere med hinanden, det er simpelthen et spørgsmål om, hvad er sandsynligheden for, at de støder ind i hinanden. Det er også klart, at hvis vi lader denne her reaktion løbe et stykke tid, jamen så er der blå og gule, der vil støde ind i hinanden og danne grønne. Så man kunne forestille sig, at lidt senere ser det sådan her ud. Øjeblik. Nu er næsten alle reaktanterne forsvundet. De blå og de gule, de er banket ind i hinanden, og der er dannet en masse af produktet, det vil sige de grønne. Nu vil reaktionshastigheden være meget lavere, fordi sandsynligheden for, at gul og blå rammer hinanden nu, den er meget mindre, fordi der er meget mindre tilbage af reaktanterne. Det vil sige, at reaktionshastigheden vil som regel falde med tiden. Og indlysende nok, til sidst vil der slet ikke være nogen af de gule og de blå tilbage. Alt stof har reageret, og på det tidspunkt, der vil reaktionshastigheden jo være lig 0. Der vil der ikke ske mere. Hvis vi ser lidt mere generelt på det, og ser for eksempel på en reaktion, der hedder A plus B, giver C plus D. Sådan der. Og så ser på sammenhængen mellem
reaktionshastighed, som vi har det med at kalde V, og koncentrationerne. Så vil det være sådan, at reaktionshastigheden ofte er lig med koncentrationen af A gange med koncentrationen af B. Det er altså koncentrationen af reaktanterne, der er relevante for reaktionshastigheden. Det passer jo også med det, vi så, at det er sandsynligheden for, at reaktanterne møder hinanden, der afgør reaktionshastigheden. Det der, det er det, vi kalder for en første ordens reaktion. Første ordens reaktion. Første orden, forklaringen følger. Nogle gange er det nemlig sådan, at en af stofferne er særlig vigtig for reaktionshastigheden. Det kan nemlig være, at reaktionshastigheden er lig med koncentrationen af A i anden gange med koncentrationen af B. Og så er det klart, at hvis vi for eksempel fordobler koncentrationen af A, så får vi jo en firdobling af hastigheden, fordi koncentrationen af A skal opløftes til anden. Så koncentrationen af A i sådan et tilfælde vil være særlig vigtig for hastigheden. Sådan en reaktion, den vil man kalde en anden orden med hensyn til A og første ordens med hensyn til B. Første orden, fordi i princippet kan man jo sætte et et-tal her. Så det er ikke altid det er så simpelt, at det bare er produktet af de to koncentrationer. Nogle gange skal der en faktor på. Tredje ordens reaktioner findes faktisk også, og man kan også komme ud for en 0. ordens reaktion. Den kan vi også godt lige se på. I så fald så ville hastigheden være lig med koncentrationen af A i 0. gange med koncentrationen af B. Det betyder reelt, at koncentrationen af A ingen effekt har på reaktionshastigheden, fordi A i 0. det er jo altid 1. Lige meget om A er 1, 5 eller 10, så er A i 0. det er lig med 1. Det vil sige, at vi har en konstant her. Så i sådan et tilfælde, der vil koncentrationen af A ikke have nogen betydning for reaktionshastigheden, så længe A bare er til stede. Det var koncentrationer og hvad koncentrationers effekt på reaktionshastigheden den er. Og sammenhængen er simpelthen, at jo større koncentrationen er af reaktanterne, jo mere der er af dem, jo større er sandsynligheden for, at de banker ind i hinanden, og reaktionen den forløber. Så derfor stiger reaktionshastigheden med koncentrationen af reaktanterne. Den sidste faktor, der er, som er afgørende for reaktionshastighed, det er tilstedeværelsen af en katalysator. Og en katalysator er per definition et stof, som får reaktionen til at forløbe hurtigt, uden selv at blive brugt. Det vil sige, koncentrationen af katalysatoren, den falder ikke. Katalysatoren går ind, får reaktionen til at forløbe, og ud igen, så at sige. Så den kan genbruges. Og der har vi to typer. Vi har de biologiske katalysatorer, som er enzymer, og så har vi de kemiske. Og det kan være alt muligt forskelligt fra reaktion til reaktion. Og hvordan de virker, det er temmelig kompliceret, og der er flere forskellige mekanismer, som vi ikke skal komme ind på her.
Så her og nu, der er det nok at vide, at en katalysator, det er et stof, der speeder en kemisk reaktion op, uden selv at blive forbrugt. Så tror jeg, vi har dækket nogenlunde, hvad vi har brug for i forbindelse med reaktionshastighed i denne omgang.